Den foreløpig femte og sidste historien i denne runden handler om to mænd. Det var slik at de var kristne, og de var fra et sted som hedder Herrenhut i Tyskland. Det er sådan at der var det en stor vekkelse, og mange mennesker ville følge Jesus, og så blev de sendt ud som missionærer i hele verden. Men det var et sted de ikke fik lov til at komme til, og det var en sådan slaveøy i Mellemamerika. Nej, det var ikke lov for missionærer der. Vet du hvad disse to gjorde? De solgte sig selv som slaver for at kunne dra til den øya og være der og være et vitnesbyrd for Gud. Og i det skipet skulle dra av gårde for at dra til en slaveøya, og de kom aldrig til at komme tilbage, så stod deres venner og familie på kaja og vinket farvel, og der ropte de: "May the lamb that was slain receive the reward for its suffering." Det betyder, måtte lamme, eller Jesus, som døde, få den ære og den belønningen for sin lidelse. Og det betyder jo mennesker. De skal bringe mennesker til Jesus, for Jesus har givet sit liv. Han er jo kongen som blev et menneske. Og da må vi bare leve for og med ham. Og det er dette disse to ville, at flere mennesker kunne leve for og med Jesus. Lad os bede Gud om hjælp til at vi kan have det samme hjerte. Jesus, vi ønsker at høre dig til, og vi giver hele vårt liv til dig, også i dag. Lad din vilje ske, og hjælp os til at være gode vitnesbyrd på skolen, på jobben, i familien, med det som vi holder på med. Hjælp os, du Herre, til at lede flere mennesker til dig. Tak igen, at du har givet dit liv for os. Amen. Ha en god dag, og husk, når Jesus giver sit alt, så kan vi også give ham hele vårt liv.